Hvilken forskel er der på kredsløbskoordination og stofskiftekoordination? Jeg starter lige med stofskiftekoordination. Stofskiftekoordination, det kan man sådan sige, at når man forøger sin udholdenhed, det sker mest af alt i ændring i musklernes stofskifte. Så derfor evnen til at eller virkningen til at ændre ens udholdenhed, det kaldes altså stofskiftningskoordination. Så det er der man træner til udholdenhed. Og kredsløbskoordination, det kan man sige, det er sådan ens maksimale iltoptagelse. Nummer 2 spørgsmål er: forklar hvad minutvolumen er. Forklar hvorfor minutvolumen er flaskehalsen for den maksimale iltoptagelse. Og man kan sige det sådan, at iltens vej sådan fra lunger til muskler, det er altså det, der bliver kaldt flaskehalsen. Det er den minutvolumen, som hjertet kan præstere. Og fordi vi egentlig har sådan et forholdsvis lille hjerte, kan hjertet og kredsløbet ikke tilføre musklerne samme mængde ilt per minut, som musklerne faktisk er i stand til at optage. Tredje spørgsmål. Hvad viste danske idrætsforskeres forsøg i 1930 tabel 4,2 og 4,6 og i 1960 tabel 4,3? Og jeg har dem faktisk her. Det var 4,2, var det ikke? Jo, og det var her, hvor man sådan koordinationstrænede unge mennesker. Det var 17 et par måneder. Her sådan 4-5 gange om ugen i cirka 30-60 minutter ad gangen. Og man kan altså se, at deres maksvolumen er steget med en difference på 15, og hjertets minutvolumen er altså steget med en difference på 11, og slagvolumen er steget med en difference på 5, men maksvolumenpulsen er faktisk faldet med en difference på 4. Ja. Og her så viser så to kurve, hvor man trænede mennesker med høj intensitet og en med lav intensitet. Og der kan du altså se varigheden hernede på x-aksen og præstationsforbedring her på y-aksen. Og ved den høje intensitet når de en højere præstationsforbedring hurtigere end ved den lave intensitet. Og her er der altså også en tabel over, man opdelte forsøgspersoner, utrænede personer kan man kalde dem, og så trænede dem inden for 3 forskellige niveauer. En høj, så hvor intensitet, det var sådan den forskellige ting man trænede indenfor, og der var altså høj intensitet, moderat intensitet og lav intensitet. Og ved en træningsform på 20 minutter en gang om ugen, der fik de altså en puls på 190 og med moderat 1 time 2-3 gange om ugen 2-3 timer. Der fik de altså en puls på 150, og ved den lave igen 2 timer 3 gange om ugen 100, der fik de altså en puls
på 100. Og det vil altså sige, at alt det her, både øh, den her øh, øh, graf og den her sådan, tabel viser sådan, at ved høj intensitet, der tager det kortere tid, og det er mere effektivt. Man træner, eller det her spørgsmål, hvordan træner man bedst maksimal ildoptagelse, og hvordan vil jeg selv foretrække det? Man træner bedst sin maksimale iltoptagelse, hvis man kontinuerligt træner 20-30 minutter 3 gange om ugen med høj intensitet. Og det er altså også sådan, jeg vil vælge at træne, fordi så skal jeg ikke bruge så lang tid på det, og det går altså meget hurtigere. Og det sidste spørgsmål er der noget, I undrer jer over i figur 4,8? Vi skal diskutere figuren og forholde jer til, hvorfor der er forskel på mænd og kvinder, og hvorfor der er forskel på idrætsgrenene. Og jeg har den, vi skal langt her. Og der kan du altså se kvinderne og mændene og konditallene og altså langrende er dem, der har de bedste kondital, og det undrer mig faktisk ikke, fordi de er mega udholdende. Men noget, der faktisk undrer mig, det var sådan kano. Hvorfor det egentlig kan være sådan, ja, at kano, altså jeg ved, tænk mere roning og meget mere udholdning, men måske ikke kano. Skal vi lige hen på det igen, nu fandt lige. Ja, altså forskellen ved det her, det kan egentlig, eller det grunder egentlig i, fordi hvis man lige sådan, at kvinder, de producerer ikke lige så mange hemoglobin, eller lige så meget hemoglobin til blodet, som mænd gør, fordi det er testosteron øger hemoglobin tilførsel. Og så har kvinder også en højere fedtprocent end mænd, og derfor er kondital, hvis man kan sige det sådan, med mændene er meget højere.